så er vi ligesom i gang. Paso Capolongo. Jeg synes ikke, pulsen vil ned, men bjerget vil op. God dag. Og smukt. Altså, det er så vildt. Tænk, at man får lov til at opleve det. Så blev Paso Godoy også klaret. Så kører vi nedad, og så skal vi have Sella Ronda. 10 år siden. Fuck, man er blevet 10 år ældre. Hej. Så blev det sol og sommer, klar til dagens rute, hvor den så bringer os hen. Ses på den anden side. Så er vi på toppen af det, der hedder Valparola. Først har vi taget Falzarego, og så lige det sidste stykke op til Valparola, og her ligger så en gammel fæstning. Jeg mener, det er første verdenskrig, så det er ikke så ringe endda. Ja, det er koldt. Vi må se at komme ned. Så er vi simpelthen oppe på Paso Sella, og det er sgu skide koldt. Men Tina er heldigvis med, og her er et lille udsigt over bjergene på Sella Ronda, som vi lige tager i dag. Tina var ikke med den anden dag, så hun er med i dag. Og ja, billederne taler for sig selv. God dag derhjemme. Vi skulle gå vandretur. Jeg må sige, at det går lidt opad. Og her var jeg for 10 år siden. Det var så bare i de gule der. Sammen med Sjæl og Sofia. Og vi kommer bare dernede fra. Dejlig dag.
dansk vandrelav. Det er helt vildt, så mange vandrestier og skilifte og alt muligt. Det er fantastisk dejligt vejr. Dejligt med en fridag for cykling, og så lave noget andet. Det er livet. Og derude ligger Marmolada med sne på, hvor John Carlsen kørte i 1989 på sin cykel. Respekt. Så er vi ligesom i gang igen. Nu kører vi Celeronda igen. Denne gang fra den anden side af. Det er meget sjovt at prøve. Det har jeg faktisk aldrig prøvet. Så jeg venter lige lidt på Tina her. Hun er lidt træt efter i går, hvor vi gik 17 km og 860 højdemeter. Så der er der ikke noget at sige til. Så, men vi har jo helt dagen for os. God dag derhjemme. Så nåede vi toppen. Der passer Gardena en fed stigning. Der er rimelig reelt hele vejen op egentlig. Har lige stedet lige når 13%, men en rigtig god stigning den her vej fra. Kan varmt anbefales. Cykel eller lift? Jeg foretrækker altså en cykel. Det er godt nok smukt i dag. Fantastisk dag. Men fy for pokker, hvad der venter. Uha. Så er jeg drejet fra Tina og begivet mig ud på det er Dronningeetappen hernede, tror jeg nok. Dronningebjerget må det være. Og det er jo Marmolada, der er 17 op herfra. Det skulle være en modbydelig stigning, siger John Carlsen, som kørte her i 89, tror jeg det var. Så det glæder jeg mig til. Så god dag derude. For satan, det er sgu en af de værste, jeg nogensinde har prøvet. Først hedder den Marmolada, og så Fidaya heroppe på toppen. Altså den stiger 12, 14, 15% de sidste her. Måske 4-5 kilometer. Hold kæft, den er led. Jeg er godt nok slidt. Men ja,
Nu kan jeg da se inden nedad i hvert fald, så er der kun 1300 højdemeter hjem. Nøj, der er smukt. Men jeg kan ikke finde bæren. Der er nogen, der kan vise vej. Hvad siger I så? Hold da kæft. Det er liv. Sidste dag. Vi er begge to ude. Jeg har lige kørt en lille omvej ud mod Passo Giao. Vi kører ikke derop, men det er gudsmukt igen i dag. Hvad er det blandet vejr, men man kan ikke klage over det her.